Skal fortælle jer det. Så kan Sjælen lige se dig bygge imens.
Saturday. Of all pilgrimage maps? Yeah, so Bart's good, spirit of censor. All of it is so wonderful. Like that. Do you have one map to get it? In a karaoke for Sting, Hell. When you are, you know the best video of all. And the first one pains on Stolper. First it takes him to win that particular. Hey there. Okay. Yeah, you don't need to get the cheese on. And they've offered a mass king. McDonald's is the name. Something down here. Then I have vials here. And go to the king first. I'm not gonna need this in case, so you don't know about with Minecraft the door. So, you need house Yeah.
Multiroom for Samsung and smart højttaler der kan tilsluttes trådløst til dit wifi-netværk. Du kan streame musik direkte fra Spotify-appen på din smartphone eller tablet, uden at trække ekstra batteritid, uden afbrydelse i musikken, hvis du anvender mobilen til andet. Du tilføjer ganske enkelt flere højttalere til forskellige rum og kan vælge, om du vil spille den samme musik overalt eller forskellige rum. Say hello to wireless music med dit room fra Samsung. Jeg har slet ikke gjort noget på den anden side. Det troede vi var. Bam. Jeg har godt nok nu på kingspladsen også. Det bør vi ikke lave om. Det der findes ikke i den her verden. Det er deres, du skal så hjælpe mig. Du skal lige finde et tag. Jeg tror faktisk det skal være det samme. Det er ikke det helt vi hænger på. Kan du gøre det? Nu er det folk helt op. Du skal ikke lade mig bare. Du bliver nødt til at tage lidt firkanter. Ja, det er det. Kan jeg ikke lige gå over og skrive koordinaterne over i hjørnet? Bye.
blev lige sten til at starte med, og til at lige få... Okay. Dem. Det var helt perfekt, det der nu. Det er sten. Ja, det lød ikke op, men altså koden, det var helt perfekt. Ja. Okay, godt da. Oh. Side. Det er like anden side. Ja, det er like anden side. Det er lige ud. Det her, det er anden side. Jamen det er ikke det, vi skal bruge. Vi skal bruge vidt ud. Det kunne godt have sagt til at starte med. Det sagde jeg også. Jeg finder anden side kun. Eller kan du... Bare ud. Værsgo. Jeg skal også lige gøre den her. Jeg skal ikke sige kommandoen her. Så. Aha. Ja. Mamma. Men du tog over i hjørnet, som du bad dig. Og så skal der jo oven på alt det bliver, der skal andet sig. Ja. Kan du så ikke finde på den her? Jeg står lige i optagelsen, men